Hej alle sammen. I dag vil jeg filme min hårrutine. Som I kan se har jeg sådan meget stort hår. Hallo? Nej. Ja. Ja. Nå, jeg tror, der er bombe. Ja. Hej. Undskyld. I kan se, som I ser, har jeg sådan meget stort hår, og jeg elsker stort hår. Det er ikke hvad det ser altid. Jeg har virkelig jeg elsker stort hår. Men jeg er ikke den type, som sådan gør alle mulige sådan, altså jeg tuperer det, men jeg er mere for at bombe. Jeg har tuperet det en gang, men det blev sådan en skade, da jeg så alt det hårspray, og det der med at få det ud. Så det er jeg så med nu for at være bombe. Det er det store for min bombe. Jeg gør den ikke lige med min far, men ja, den bruger jeg normalt ellers. Men nu vil jeg bare lige vise, hvordan jeg gør. Jeg vasker mit hår hver anden eller tredje dag. Det kommer an på rigtig mange ting. Hvis det er fedtet, så gør jeg selvfølgelig bad. Nogle gange springer jeg også et bad over, eller måske kan man få mere ulækker, men hvis for eksempel der er gået 2 dage, og så burde jeg vaske hår. Men jeg tænker, at mit hår har godt en lille pause. Så sætter jeg altid mit hår på en stram knold til det, så der ikke kommer vand på det, når jeg går i bad og vasker resten af min krop. Og så bruger jeg altid tørshampoo. Og nu gør jeg så bad den efter. Men de shampoo, som jeg bruger, det er shampoo, hvor jeg fra en Pro Expert Shine Professional Shampoo, og man skal sådan, når man bruger en shampoo, og man så har brugt den op, så skal man skifte til en ny, og så kan man så gå tilbage, efter man har brugt den anden op. Det bliver hårdt for immunt over de ting, som det ellers gør. Det er der for at vide. Ja, men der bruger jeg den her, og den er god. Og så til shampoo eller conditioner bruger jeg fra Pro Expert Moisture Conditioner. Og den er virkelig god. Og den lugter så meget shampoo, og det er meget sådan en blød duft. Og det gør håret meget blødt. Så når jeg kommer ud af badet, så bruger jeg altid. Så tager jeg altid noget smoothing lotion i, og den her fra Svartkop Got To Be. Og det er sådan noget, som gør håret blødt og får det til at sådan ikke at sidde og krølle alt for meget. Jeg kan godt lide, enten så skal mit hår være krøllet, eller så skal det være flat. Jeg kan ikke så godt lide det der med sådan nogle krøller nogle steder sådan her. Selvom jeg ikke rigtig kan undgå det inde på. Men den bruger jeg. Og den bruger jeg lige når jeg har været bad, så fordi jeg sover godt. Og så bruger jeg den, når jeg skal til at slappe det, fordi det er også en slags hudprotektion. Så når jeg lige har været bad, bruger jeg min hårmus, og godt til det, som hedder Too Sexy. Og det er bare min voldemus, og det er et formus. Ja. Det er også mega godt. Det er selvfølgelig sådan meget friske æbler, det er vildt godt. Og det her det er sådan en tørshampoo, jeg bruger, som er Got To Be Rockin'. I kan nok godt sige, at jeg er helt vildt godt, eller Got To Be at ass. Og så, når jeg skal have mit hår stort i hverdagen, når jeg har været i bad, og så dagen efter, når jeg skal til skole, så kan jeg jo vælge have stort hår, ligesom har nu. Og det er godt nok ikke så stort, som det kan være, men ja. Men det jeg gør, det er, at jeg bruger min Got To Be Too Sexy hårspray. Nok til større eller. Og den er sådan meget, håret det bliver sådan meget klistret og meget lidt ubevidst. For eksempel, jeg har en fra Studio Line,
Og der skal der rigtig meget i, før den bliver sådan, I ved, når man rører på at tage flere til nogle af dem, så om det tørre blade, hvis man har brugt rigtig meget hårspray. Der skal der meget i, for eksempel studiolejren, men ved denne her skal der overhovedet ikke særlig meget i, og det gør også, at man sparer meget ved det. Ikke at det er dårligt som sådan, det er måske lidt irriterende, men altså, det er ikke sådan, at jeg tænker, at det er givet at bruge på grund af det. Ja, og så for at få det i den bagved, så bruger jeg godt til det powerful. Jeg har 3 af, og det her det er sådan, det bliver tilbud i, der er helt meget tilbud på godt i YouTube, så det var, så jeg købte bare de ting, og sådan noget. Jeg er vildt mange af de der andre. Men altså, powerful, det er virkelig en mirakel ting, synes jeg. Men jeg kan prøve at vise det. Sådan noget. Så vi se, om jeg kan lige pulver. Se. Lige der. Og der er sådan noget pulver, som smelter ved kropstemperatur. Og det er så at sige, hvad det lugter af, men det lugter meget, meget specielt. Og så er det faktisk ligesom, altså, når man sådan tager det i hænderne, og så får det til sådan at, I ved, smelte, hvad man siger. Så sådan, det gør meget sådan, hvis for eksempel det er meget nemt at køre her, og så der er på den her ting, der ligger frem. Det er meget sådan sværere og sådan lukker ved hinanden. Det er sådan, det er måske mere meget, meget, meget let slags voks på hudformen. Og det er virkelig, det bliver udenfor. Det er virkelig fantastisk. Altså, noget pulver, det kan gøre så meget, altså det. Og det putter jeg i sådan her. Lige for at vise det. Jeg skiller, så der er en sådan ned til rødderne her. Og så putter jeg i sådan, og jeg kan mærke, at det er sådan, at det smelter og sådan her. Sådan, og jeg kan godt se, at det bliver meget stort. Jeg kan lidt for, det er sådan dumt, det er så stort i den anden side. Okay. Ja. Og det gør virkelig håret stort. Og så er det lidt i den hårspil, hvor det ikke klistrer og sætter hår så meget sammen. Det gør håret lidt sværere at redde ud, især hvis man parkerer der, så bruger det. Det er virkelig. Men at glatjern og styling på noget. Der gør jeg, når jeg skal filtre mit hånd og været bad, så filtrer jeg det ikke med normalt filter. Jeg bruger denne her, omtænker jeg selv. Men det er sådan en Brænde Fris, som en airstyle hedder den. Hvor der er 6 dele med, så man kan bare skifte dem. Og der er sådan 6 forskellige ting med sådan polyjern, og der er alle mulige ting med. Men den her prøver, når jeg skal finde på mit hår, så tænder man. Der er sådan 3, der er sluk, og så er der cold, det er koldt luft, og så er der 1 og 2, og jeg prøver den her på 2, og nu tænker jeg der. Så får man ikke på koldt for at beskytte sit hår. Men det er fordi, det kan have for lang tid og sådan noget. Jeg kan lige så godt bruge det på 2, altså jeg bruger også dampskyld for sådan. Men den der, altså, der er jeg mit hår, imens jeg fønser det. Og der er mange af dem sådan, når jeg fønser hår, så står jeg med en fønser i den ene hånd, og så er det børste i den anden hånd og placerer. Og det er sådan meget besværligt, synes jeg selv. Så derfor er den her virkelig god, det er sådan en en løsning, og den er helt fantastisk. Når jeg så skal glatte mit hår, det er ikke grundlæggende. Hvad er det, jeg skal? Så tager jeg altså sådan en hårspin her. Og så sætter jeg så sådan jeg skiller håret sådan på midten. Og så sætter jeg det øverste op i sådan en lille knold, og så glatter det nederste. Og det bliver meget glat, og så det øverste, det glatter jeg bare en smule. Så. Ja. Men til det bruger jeg min Remington Ultimate Stylist. Og det er mega flot, jeg elsker det designer. Og det er sådan, det kan både glatte og krølle, man skal lige se. Der er sådan her på siden her, som man kan trække ud, og så kan det lave store løse krøller.
Så kan det være sådan i midten, så man sådan en slags, man sådan en slags mellemkul, eller hvad man skal sige. Og sådan, det er mellemkrølle det her. Og så er der så bare den inderste, som er glatte eller små krøller. Og det er sådan her, og herinde er der sådan, hvor man kan vælge, der er sådan en hjul til det. Der kan man vælge grader, og der er så fra 5 grader til 300 grader. Jeg bruger normalt på 200 eller 260 grader. Men altså, jeg ved ikke, om det er 300 grader, fordi der står bare 5, 10, 15, 20, 25, 30. Men jeg tror, at det er sådan 500 grader. Og så er der en tændt slutknap her på siden. Og det koster 400 kroner når jeg står lidt mere på tilbud, så det koster 500 med. Og det er godt. Det er godt til at gøre det selvfølgelig, altså når det er jo bedre, men det her det er rigtig godt, fordi det beskytter også håret. Så meget som nu kan, det glat en kan jo ikke beskytte, men det kan være bedre til at beskytte andre, det er det her. Og det er virkelig godt glat her. Men hvis I er sådan nogen som mig, der ikke kan have et ting i dit liv første gang, så skal I virkelig ikke købe det her, fordi de første dage jeg havde det, hvor jeg bare på fanden brugte mine penge på det her lort. Fordi jeg var så træt af det, der var bare ikke krølle eller noget. Men det er så fordi, man skal holde sådan her, med det sorte op mod hår, altså sådan op mod rødderne. Så skal man tage den på øverst, og så dreje, ikke denne her strøm, men sådan, I ved, jo, så skal man dreje, I ved, det sorte ind mod håret, og ikke mod fra håret. Det er lidt svært at forklare, det er sådan at holde fast ved enden i munden, som er mega besværligt, men altså det krøller, og det er det vigtigste, men jeg var lige ved at smadre på gatjernerne selv, da jeg prøvede at kaste mig. Og til det hører der sådan en varmebeskyttende pose med. Og det hedder Remington Ultimate Style. Det er egentlig faktisk det, som jeg gør med mit hår. For at få det stort, og ja, jeg elsker stort hår. Det er også pænt til mig. Jeg tror, de her, det er bare ikke pænt til mig. Jeg får sådan en stor hoved af det. Så det er større, det bedre. Ja, the bigger the better. Ja, det skal jeg. Ej, jeg er sådan en stil. Ja, men ja, det var det.